står den lige dernede. Hva? Den står lige der. Ja. Uover stenen der. Jeg tænker, at den falder ned i strømmen og går dernede, så. Ja, jeg håber, den går uden om stenene der. Ja, den er fin. Det er det da. Det er sgu da en gravlaks. Det passer lige med, at det kunne få den til frokost i morgen. Ja. Jeg slukker her, Anders. Thank you.
det er, du kan trække den stille og roligt op af. Det er svært at lande lige her i hvert fald. Må ikke. Jeg prøver ikke at komme for langt heroppe, Anders, hvis den ryger nedad. Flytter den lidt på sig nu. Holder en ski. Ja da. Og fri af vandet. Nej, det kommer nok.
Skal jeg stoppe?